Nu skal vi en tur til Kirke Hyllinge og en noget usædvanlig historie. For her havde en gårdejer glædet sig til, at hans private egetræsallé snart skulle til at springe ud. Men den oplevelse fik han aldrig. Ja, det var her, de skulle have stået, og har stået i nogle måneder. De 60 egetræer, som Asger Berntsen så sent som i efteråret havde plantet. Men havde jo gået glædet sig til at se frem til, at nu var det jo ved at skulle til at springe ud og se i gang. Det blev jo bare ikke her. Men det er der så en anden, der kan få glæde af at gå og kigge på formodentlig. I fredags ringede en kollega og fortalte Asger Berntsen, at alle træerne på hans vej var pist væk. Jeg havde sådan set ikke forventet andet, end at det var spøg og skæmt, han lavede med mig. Men det var alvor. De var jo væk. I nattens mulm og mørke var Asger Berntsens egetræsallé blevet stjålet. På nær de 2 træer her, der var tabt på vejen. Det, der havde taget ham 3 hele dage at plante, var blevet fjernet på enkelte nattetimer. Det synes jeg sådan set er temmelig trist. Med alt det arbejde, jeg har gået og lagt i det. Så det er der noget skuffet over at opleve, at det hele går i møg og pille væk. Umiddelbart dækker Asger Berntsens forsikring ikke de 30.000 kroner, han har mistet. Men tyveriet har ikke slået benene helt væk under gårdejeren, der overvejer at plante nye træer. Men hvordan man lige præcis planter et tyverisikret træ, er straks en sværere sag. Jeg kan jo ikke gå og sætte træerne mere fast, end jeg har gjort en gang. Så er der nogen, der vil muntre sig med at flytte dem en gang til, jamen, så må jeg jo leve med det. Roskilde Lokalpoliti er på bar bund i sagen. Og det var alt fra os i denne omgang. Der er mere nyt senere i aften. Det er først kl. 22.40 på grund af galashowet fra Dronningen her på kanalen. På gensyn. Vejret på TV2 Lorry præsenteres i samarbejde med virocker.dk og Tuborg gør noget ved musikken.